Til vægtmetoden skal du bruge en køkkenvægt, skåle, en ske og sukker eller yoghurt. Du kan med fordel investere i en køkkenvægt, der kan måle med en decimals nøjagtighed. Du skal veje f.eks. 30 gram sukker eller yoghurt af på din køkkenvægt. Fjern skålen fra vægten. Knus din tablet eller åbn din kapsel. Hæld medicinen i sukkeret eller yoghurten, og bland medicinen rigtig godt sammen med sukkeret eller yoghurten. Eksempel. Du vil fjerne 10%. 10% af 30 gram svarer til, at du skal fjerne 3 gram og indtage 27 gram. Sæt en tom skål på vægten, nulstil vægten, og fyld så skålen, så der er 27 gram i den. Og det er så de 27 gram, du skal indtage. Du kan bruge både almindelige tabletter eller kapsler, hvor medicinen har konsistens som pulver. Du skal dog være opmærksom på, om det er depot eller enteromedicin. For de medicintyper må ikke knuses, og kapslerne må kun åbnes, hvis de åbner nemt, og indholdet, der er inde i kapslerne, må hverken knuses eller tygges.